grænseomkostninger og udbudskurven. Lad os starte med konklusionen. Det her det bliver en lidt længere fortælling, men en produktion, uanset hvilken virksomhed det er, består af faste omkostninger og variable omkostninger. I starten, hvis man nu forestiller sig, at alle de her faste og variable omkostninger, de skal jo dækkes ind af salget, og når man har produceret den første, den vil blive dyr, hvis alle omkostningerne skal dækkes. Men den vil så falde, jo flere man producerer. Men på et tidspunkt, så begynder den altså at stige. Og det er det, som er vinget ind over til højre i GO-funktionen. GO står for grænseomkostninger. Og den del af grænsefunktionen, der ligger over ligevægtsprisen Q0, det er det samme som virksomhedernes udbudskurve. Man kan egentlig godt kalde udbudskurven for en omkostningskurve. Og virksomheder vil selvfølgelig producere der, hvor det er mest lønsomt. Og det her, den her video, det er så fortællingen om, hvordan vi kommer fra grænseomkostningskurven GO, og så til at udlede udbudskurven. Men vi starter helt fra nul, fra en helt almindelig virksomhed. Først produktionsfaktorer. Det er alt, hvad der skal til for at producere. Maskiner, kapital og arbejdskraft og hvad ved jeg. Og jeg skal lige skynde mig at sige, at det her det er nupset fra en bog, der hedder Økonomisk teori i internationalt perspektiv, af blandt andet Kurt Petersen. Og på kort sigt, der er der noget, der hedder, der er både faste og variable omkostninger. Variable omkostninger, det er sådan noget, man kan skrue op og ned for, som man har lyst til. Og på lang sigt kan man godt variere de faste omkostninger. Lige prøve at sige, at variable omkostninger, det kunne for eksempel være, hvis man køber nogle vikar til at deltage i en produktion. Hvorimod faste omkostninger, det kunne være maskiner. Man køber ikke bare lige sådan en ny maskine til at producere med. Hvis man skal have en ny maskine, så skal den bestilles på forhånd, og det tager noget tid. Hvorimod vikarer, jamen der kan man ringe til et bureau, og de kan stå der med en times varsel. Så der er forskel på omkostninger. Variable omkostninger, de varierer med produktionen. Jo højere produktion, jo flere omkostninger. Hvorimod at de faste omkostninger, jamen dem kan man ikke skrue op og ned på i forhold til produktionen. Man har en maskine, der kan producere et eller andet, og man har en husleje, der skal betale sig nogle fabrikshaller. Og hvis man vil have flere eller færre af det, jamen det er ikke noget, man bare sådan lige kan ordne. Så derfor kalder man den slags omkostninger for faste omkostninger. Et eksempel. Et trykkeri. Antal typografer, det er variable omkostninger. Det varierer med produktionens størrelse. Vi ser bort fra, at de selvfølgelig kan være fastansatte, og der er noget opsigelsesvarsel og sådan noget. Antal trykkerimaskiner, det er fast. Det varierer ikke med produktionens størrelse. Uanset om vi skal lave 5 eller 30.000 tryksager, så skal vi have den der maskine. Og hvorimod, at vi kan købe nogle flere typografer, hvis vi skal lave 30.000, hvorimod vi måske ikke har brug for så mange typografer, hvis vi kun skal lave 5.000. Som sagt, vi kan ansætte flere typografer, men vi kan altså ikke bare ansætte flere maskiner. Hvis vi så skal til at producere, jamen i starten, der udnytter vi maskinerne mere og mere effektivt ved at købe nogle flere mand ind. Men jo højere, og det går rigtig godt, men på et tidspunkt, så er der det, der kalder aftagende grænseprodukt. Er det altså ikke helt så effektivt mere at producere. Du kan se formlerne her til højre. Jeg skal nok lade være med at gøre det her meget matematisk. Men grænseproduktet er ændringen i mængden delta Q over delta L. L det labor, det er arbejdskraften. Og gennemsnitsproduktet er selvfølgelig, hvor meget vi producerer. Hvor meget kan vi producere ud fra, hvor meget arbejdskraft vi kaster ind i det. Og her der kunne være et skema. Allerlængst til venstre i skemaet står der antal trykkerimaskiner. Det er konstant. I søjle 2 er det antal af typografer. Og i 3'eren, der er antallet af tryksager i 1000 styk, som de kan nå at producere. Det, som man så skal kigge på, det er grænseproduktet og gennemsnitsproduktet, som står længst til højre. I starten, der stiger det. Der bliver de bedre og bedre, mere og mere effektive. Men hvis vi kommer ned omkring midten, omkring 3-4 typografer, der kan de producere 7.500 ekstra ved at sætte en typograf ind. Men allerede ved 5'eren, der kan de kun producere 6.000 ekstra ved at sætte en ekstra typograf ind. Og så 5.000 og 3.000, for til sidst, så går de og falder over hinanden.
og der vil være meget ventetid, der er det ikke så effektivt. Og det vil afspejle sig i nogle kurver, som vi kan tegne for trykkeriet. Det hedder et grænseprodukt. Der er aftagende udbytte af at sætte mere ind. Det betyder, at i starten, der blev vi mere effektive ved at sætte nogle flere mand på, eller øge de variable omkostninger, men på et tidspunkt, så blev vi altså mindre effektive. Det svarer lidt til, at hvis vi har en have på 20 kvadratmeter, og der begynder vi at dyrke majs. I starten, der, hvis vi sætter en ekstra mand på til at dyrke majsen og hælder gødning på, så kan vi producere noget mere majs. Men der er trods alt også grænser for, hvis vi sætter 50 mand ind, der skal stå og nusse de her majs i en kvadratmeter på en have på 20 kvadratmeter. Det vil ikke være ret meget effektivt. Det kan godt være, at de første tre de er effektive at sætte ind, men når vi kommer fra 50 til 51, så er der alt for mange mand til en alt for lille have. Og så vil det være bedre at købe noget nyt areal, det vil sige øge de faste omkostninger. Du kan se det her antal tryksager per uge i forhold til arbejdere. I starten der stiger kurven, men omkring 3-4 stykker, der vender kurven, så den aftagende. Og hvorfor den så falder til sidst, det har vi haft nogle sjove diskussioner om, mig og nogle andre undervisere. Men det gør den nok ikke i virkeligheden. Men til sidst, så kan vi altså ikke få ret meget ud af at smide ekstra arbejdskraft ind i det. Trykkerimaskinen kører i forvejen 24-7. Og ja, sådan er det. Hvis man så, det er totalproduktet til venstre. Til højre vil man se, kan man se, hvis man differentierer kurven. I starten er der stigende udbytte, så vil der aftagende udbytte. Og man kan måske endda komme i en situation, hvor der er negativ udbytte. Det vil sige, når vi smider ekstra mand, ind, så bliver produktionen ligefrem mindre effektiv. Og det er det, der står hernede. Når vi nærmer os kapacitetsgrænsen, vil der være faldende udbytte. Meget logisk egentlig. Når grænseproduktet er faldende, så aftager udbytte. På et tidspunkt, så tjener vi altså ikke, så er vi ikke så effektive mere, fordi at de variable omkostninger, de ekstra mand, vi ansætter, de går og falder over hinanden. Når grænseproduktet er større end gennemsnitsproduktet, så vil gennemsnitsproduktet være stigende. Lad os prøve at kigge lidt på omkostningerne. Det er jo sådan set egentlig det mest interessante for virksomheden. Så virksomheden vil selvfølgelig producere der, hvor de kan få mest ud af det. Og det kunne de cirka midt på kurven, hvor de fik mest muligt ud af at producere en ekstra mand. Og det vil sige, at de kunne holde prisen på produktet længst muligt nede. I eksemplet, der er der faste omkostninger på 12.000 om ugen, og der er variable omkostninger på 4.000 ekstra, 4.000 om ugen, det kan du se i søjle 3, de faste omkostninger kan du se i søjle 4, og så kan man beregne de totale omkostninger og grænseomkostningerne i søjle 5 og 6. Theo og Veo, det er totale enhedsomkostninger, det vil sige alle omkostningerne delt ud per enhed produceret. Og VEO står for de variable enhedsomkostninger, det vil sige alle de variable omkostninger delt ud per enhed produceret. Lad os kigge på produktionsfunktionen. Det er stadigvæk den samme historie igen. Opad har vi antal arbejdere, og udad har vi antal tryksager. I starten, der kan vi producere mange flere tryksager ved at sætte flere ind. Men når vi når omkring de 4-5 stykker, jamen så får vi ikke produceret ret mange ekstra tryksager ved at sætte en ekstra arbejder ind. Og vi skal producere der, hvor produktionsfunktionen er fladest. Først så bliver den nemlig mere effektiv, og så bliver den mindre effektiv. Så kommer der noget, der ser indviklet ud. Man skal ikke tage det for mere, end det er. De variable enhedsomkostninger ligner den kurve, vi så før. At vi kan producere i starten ved antal omkostningerne per tryksag falde, men efterhånden, når vi når kapacitetsgrænsen på udstyret, så vil omkostningerne ved at producere ekstra tryksager stige, det er de variable omkostninger. De trækker de totale omkostninger med sig op. De faste enhedsomkostninger vil falde over hele intervallet. Nedenunder kan du se, at grænseomkostningerne på et tidspunkt begynder at gå opad. Så konklusionen, selvom det er en lang snak. Hold fast i, at i starten vil det være mere effektivt at sætte ekstra folk ind, men efterhånden, når vi når kapacitetsgrænsen, vil det være mindre effektivt. Virksomhederne vil producere der, hvor ligevægtsmængden
hvor de er mest effektive til at producere, og det er der, hvor de totale enhedsomkostninger, de skærer grænseomkostningerne ved Q0. Og hvis det så er markedsprisen, så vil de vil ikke producere, hvis markedsprisen ligger under det niveau, for så kan det simpelthen ikke betale sig for dem. Men hvis markedet så kræver et højere udbud, ja, så er de nødt til at sætte priserne op for at få dækket deres omkostninger, fordi de ikke er helt så effektive mere. Og det her, sådan er det for én virksomhed, men hvis vi tager det over det hele, så vil alle virksomheder opføre sig på samme måde. Ser man det i lidt højere perspektiv, for eksempel med olie, hvis olieprisen er lav, så kan det betale sig at producere i Saudi-Arabien, hvor du kan få olien op bare ved nærmest at sparke i sandet. 10 meter nede, der ligger den, det er nemt at hente op. Hvorimod olieprisen skal rigtig højt op, før det kan betale sig at sende en boreplatform ud i ishavet, hvor den skal beskyttes mod isbjerg og storm og sne og alt muligt, og olien skal sejles i land. Der vil det omkostningerne ved at producere være meget, meget højere. Ja, de vil kun producere, så længe markedsprisen er over, hvad de totale enhedsomkostninger er i Q0, hvor de er allerlavest. Det er udbudskurven, den kurve, der ligger til højre for Q0, og i mange bøger bliver grænseomkostningerne kaldet for DOMK, det vil sige differensomkostninger. På tilsvarende, så er det en almindelig betegnelse for differensomsætning, ordet DOMS, eller forkortelsen DOMS.